last week at Bournemouth, and they paid the price. Bruno Fernandes med hjørnesparket. Den bliver selvfølgelig med. Then switch on, defend. This is one of the switch on, defend. This is one of the Casemiro! Et hjørnespark, der sikkert slet ikke skulle have muligvis af Casemiro. Og ja, det var det. De er stadigvæk inde i boksen. Milinkovic en af dem. Og så Morgan gennem siden af det. Og den kan han altså ikke nå ud til. Sender der bedst muligvis af Casemiro tilbage. Til indlæg. Tager lige Dalot på vej. Så hvad så? Der ligger! Nej, det er Samuel Samona! Une tête, celle de Casemiro. Surface au Diallo! Manchester sur un deuxième corner. look at this for a strike 18-yard box. Just focus. Oh.